Og over 200, det er jo kun sådan en kortvarig internettrafik. Yes, så er der en her. 2,8 liters Mercedes. Kører 200 og par 20. Også en stationcar. Yes, den er gammel. Lad os slet den anden her. For 98 eller hvad. Lad os putte det der Mercedes hernede. Nej, så har vi en 3,2 liters. Kører 245, så lad os slette der er en af dem. Den kører også de der omkring næsten 250. Yes, lad os slette den der SUV, det er jo ikke sådan lige det. Yes, hvad var det, det var en Opel. Den her jeg kigger på, yes, kørte 245. 35.000 og fra 2007, den er altså ny. Ikke ny, men den er meget nyere, den er 7 år nyere. Men en Opel er jo ikke en Mercedes. Nej, når vi så når op på de der Opel Vectra Turbo Elegance, er det ikke den der? Den er fra 2007. Den er også fra 2000, kørt 187.000. Den har kørt 300.000, så det er nok et bedre køb, den her. Det er så en C, den kører garanteret lidt hurtigere. Gør den, kører 250. Det kan man få, den her, den kører for 39.000, kan man få noget, der kan køre max hastighed. Den der Opel Vectra 2,8 liters V6 Turbo i sedan. Kører 250, der kan køre elektronisk begrænset til 200, altså så kommer man altså ikke til at køre hurtigere. Accelerationen vil blive hurtigere selvfølgelig. Det her er i hvert fald en hurtig bil. Så også pæn ud i motoren. Og den kører den sådan, hvis den var måske fra 2010 eller 11, jamen så kan det være, at den lige kommer over 10 km/l, så bliver den lidt billigere. Og det er til de der cirka 700, lidt under 700 måneder. Og det der sparer noget, man skal tage. Den ser altså pæn ud. Yes, lad os gemme den. Opel Vectra 2,8 liter. V6. 2007. Som kan være, der kommer noget fra 2008, 9 og 10. Som lige kører lidt over 10 på literen. Men det kan man bare lave en Opel Vectra. Det er så lidt nemmere så bare at lave en ny søgning. Så model, det kan man ikke på den her.
Opel Vectra 2K. Lad os droppe det, for det kan man så ikke på den her. Så vil jeg hellere kigge på den, der dukker op på et tidspunkt. Alle Opel er jo med her. Nej, så den der Opel Vectra 2,8 liters V6 motor, 250 heste. Så kan man komme op på 250. Jeg tror saft. Der er 28 grader i lejlighed. Lad os lige have en video og gøre public. Træerne sagde en video, og så skal det lige på min playlist. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg er nødt til at gøre det systematisk. Så det blev så meget video igen i dag. Jeg skal lige have dem, de tre videoer på min playlist. Sådan her. Men det bliver også det sidste video i lang tid med det med biler, fordi nu har jeg brugt alt for meget plads på min eksterne harddisk, så nu kiggede jeg på det i går, så jeg vil lige spørge en dag her. Nej, jeg skal jo have et kørekort, men fordi jeg ikke har et kørekort, så kan jeg jo godt få lov. Jeg kan godt få lov til at kigge på biler, det var ikke forbudt. Men jeg er jo på en lav førtidspension, og sådan en her. Sådan en Opel. Sådan en her, den bruger altså kører under 1 km literen. Altså hvis jeg kører 1000 km med sådan en her, skal jeg måske bruge 1100 liter benzin. Altså, der skal man ind og tanke tit, sådan en her. Men det sådan er det altså bare, man kan ikke få sådan en super stærk bil, der kører med. Jo, det kan man godt, så skal de være splitter nye, men så koster de jo over millioner og sådan noget. Nej, der er en 280 heste her. Det er altså mega gammel, den her. De kører så, det eneste at kører ikke stærkere, for den er jo parkeret til 260. Det eneste man får ud af, at den kører mindre på literen. Kører mindre på literen og accelererer hurtigere. Men det kan være en V8 motor. Så begynder de at komme op til nærmest 10.000, over 10.000 grøn afgift. Den er også gammel, er fra 96, så lad os bare være med. Det er jo en meget kraftig bil, 280 heste, koster 1,2 millioner gang. Du får den for 39.000. Det ved jeg ikke hvad, om det er mere stabil, sådan en kører mere stabil ved 250 end noget andet noget. Nå, det kan godt være, at den Mercedes er mere stabil, men du ser den her fra 2007, den er så 11 år nyere. Jeg vil hellere køre 250.
biler, der er 11 år nyere, det jo, kan jo være alt muligt andet. Det er jo meget, meget høj hastighed, jo, så hvis der, når der er noget galt med hjulene og et eller andet. Så skulle gerne være så ny som muligt, der er også, så kan jo også ride bedre stand, og alting er bedre stand, jo. Så den er fra 1995, så gider jeg ikke at kigge på den, og sådan der fra 89, det er jo helt veteranbil, jo. Men dem kan man også få, man skal så bare høje op i prisen. Kan du sagtens få dem, jeg kun, der er jo helt op til flere millioner. Nej, så var der en BMW 525i til 49.000. Det var en til 50.000. Så den er helt for 94. Nej, hvis jeg skulle have sådan en her for 2007, det vil altså lige pludselig måske bare koste, ja, 150.000. Hvis jeg skulle have sådan en her, for, ligesom for modeller over 2007 i den her. Det ved jeg ikke, den måske koste lige pludselig over 150. Eller 200.000 eller et eller andet der. Har vi en, her en F4. 3 liters motor. Den kan vi da godt for 2.000, kan vi da godt tage fra. Kører 200, lidt over 230. Men den kører ikke over 10. Godt, hvis de lige kunne køre over 10. Det kan de også, og så skal man bare have nogle endnu nyere, så bliver de selvfølgelig meget dyre. Det er jo ikke sikkert, at den der BMW er der i går, de blev også solgt. Det kan være, den er solgt, og så er den der bare ikke nu. Jo, den er her nu. 230 her. Lad os slette, der er en anden BMW, tror jeg. Den der 316, hvis den er der stadig, lad os slette den. Tror jeg har fjernet, og her lad os fjerne den. Nej, 50.000, så 232. Og den kører så lige over 10, så den er lidt billigere. Se, den koster 6.800. Fordi den kører lidt over 10, plus den er for i starten af 2000 og kører så stærkt, og den stager, så det vil være noget, der er interessant for mig, sådan en her. Så lad os lige få den frem her. Men det kan man også hurtigt lave en søgning, så laver man en søgning med BMW. Ja, så en søgning af BMW, og så... ja, det er bare BMW og benzin. Nej, så stationcar.
pris. Der er den her, 528i for 2004. Så er der den her 318i, for den er endda 2 år nyere. Kører 206. Og den kører så nærmest, den kører over 13 km på literen. Lad os nu bare have den op her, så er det en... Den er så 2007, og det kan være, at den kører motoren. Den er lige kørt lidt hurtigere. Jeg har kørt lidt mindre. Men de her, de er smallere end 500 modellen. Så er der en 45i her. 330 heste. Kører de der 250. Kører 9 km literen. 9000. Det er en hurtig. Ja, den kan nok bare køre 200 km i timen. Kan man ikke køre 180 mange timer, der er bygget til det. Motoren er kraftig og sådan noget, som motoren. Det kan godt være, at det er godt at køre hurtigt i sådan en her i mange timer. Altså man ligger mellem 160 og 180, 200. Så skal motoren jo også være kraftig, så den ikke bliver for varm og sådan noget. M45i. Så kan man da få lidt kraft. 550i. Jeg tror godt, hvis jeg havde 10% udbetaling, så tror jeg godt, jeg kunne få lån til sådan en her. Men det var der, altså så vil jeg jo smadre min økonomi resten af mit liv. Den skal nok kunne køre, de der sådan så lækker ud. Yes, lad os lige gemme den for sjov skyld. Og så er der 545, så 545i. Den her vil nok bare kunne køre 200 km i timen. Der er ude af mange timer, den er uden at blive varm og uden noget som helst. Det er det, den er bygget til. Yes, 300, men der er også noget, der hedder M5. Jeg tror ikke, de der M5 fås i stationcar. Det ved man ikke, det kunne godt være. 367 heste. Yes, 245 heste.